Jeg vil gennemgå noget om ionforbindelsers egenskaber. Først så skal vi kigge lidt på ionforbindelsers tilstandsformer. Og ionforbindelser findes ligesom alle andre stoffer på fast form, på væskeform og på gasform. På fast form så har vi her ionerne siddende i et iongitter. Og det her ioner i iongitteret, de er bundet sammen ved hjælp af ionbindinger. Og der er jo rigtig mange ionbindinger i sådan et iongitter, så det har en meget stærk sammenbundet struktur. Hvis man varmer tilpas meget op på sådan et salt i et iongitter, altså saltet på fast form, så går det på væskeform. Og på væskeform, der flyder ionerne rundt imellem hinanden. Ionerne er stadigvæk forbundet med hinanden med ionbindinger, men iongitteret er brudt. Det har altså ikke helt samme veldefinerede faste struktur. Og varmer man yderligere op på saltet, ja, så kan man få det til at gå på gasform. Og på gasform, der findes saltet som frit svævende formelenheder. Vi har altså en, i det her tilfælde en natriumion og en kloridion, som sidder sammen som en formelenhed. Og så svæver de her rundt i luften imellem hinanden. Der er stadigvæk ionbindinger imellem ionerne i de her formelenheder. Vi skal kigge lidt på smelter og kogepunkter for sådan nogle salte. Og sådan nogle ionforbindelser eller salte holdes jo altså sammen med ionbindinger. Ionbindingen i sig selv er en stærk binding, og da der jo på fast form er rigtig mange af de her ionbindinger i det her iongitter, så har vi samlet set noget, som på fast form er meget stabilt og holdt meget sammen, meget stærkt sammen. Og det betyder altså, at det kræver rigtig meget energi at nedbryde det her iongitter. Så salte har altså høje smeltepunkter. Og det kan vi se her. Natriumklorid eksempelvis har et smeltepunkt på 801 grader Celsius og et kogepunkt på 1465 grader. Der skal rigtig meget energi til at få ionforbindelser på flydende og på gasform. De har altså meget høje smeltepunkter og meget høje kogepunkter. Og det skyldes som sagt, at det her iongitter holdes sammen med rigtig mange ionbindinger, og at de her ionbindinger det er stærke bindinger. Til gengæld så kan man faktisk mærkeligt nok godt opløse mange salte i vand. I ved det jo selv med køkkensalt, at det kan man nemt opløse i vandet, når man eksempelvis skal koge pasta. Og hvad er det så, der gør, at det her iongitter, det kan brydes, når det går i opløsning i vand, uden at man skal varme op på det? Og for at forstå det, så skal vi kigge en lille bitte smule på vands opbygning. Men altså, når saltet går i opløsning, har vi altså frit svævende ioner. Vi kigger lidt på vands opbygning. Og vand var som tidligere nævnt et polært stof. Vi har altså en positiv ende her ved hydrogenatomerne, og en negativ ende her ved oxygenatomerne. Så vi har altså noget, som har en ladningsforskydning. I saltet har vi jo noget, der består af nogle ioner. Der vil altså være noget tiltrækningskraft imellem de positive hydrogenatomer i vandet, og de negative kloridioner i natriumkloridet. Omvendt vil der være noget tiltrækningskraft imellem de negativt ladede oxygenatomer i vandet og de positivt ladede natriumioner i salt. Og det vil sige, når vi så har sådan en figur her, som viser natriumklorids opløsning i vand, så har vi her vandet for sig selv og natriumkloriden som fast stof. Så vil vandmolekylerne her, de her røde bamsehoveder, der vil de vende sig med hydrogenatomerne imod de negative kloridioner, med oxygenatomerne imod de positive natriumioner. Og denne her polære tiltrækning af ionerne i iongitteret er faktisk stærk nok til at kunne bryde det her iongitter. Og derfor kan man faktisk opløse sådan nogle ionforbindelser i vand, selvom iongitteret egentlig er holdt sammen af nogle stærke bindinger. Og det er jo egentlig ret smart. Ellers kunne vi jo ikke bruge salt i madlavningen, hvis ikke det kunne gå i opløsning. Nu er det faktisk ikke alle salte, som er letopløselige i vand. I ved jo, at natriumklorid, almindelig køkkensalt, er letopløseligt. Men det er ikke alle, der er det. Og der kan man kigge på sådan en tabel her, som viser en oversigt over, i hvert fald udvalgte saltes opløselighed. Og tabellen, den skal altså læses sådan, så at hvis man skal kigge på et givet salt, eksempelvis magnesiumjodid, så kigger vi på magnesiumionen og på jodidionen, og der hvor de to møder hinanden, der står der i det her tilfælde L ud for. L betyder letopløselig. Vi har altså et letopløseligt salt her.
Omvendt, hvis vi skal kigge på magnesiumsulfid, så tager vi ned og finder magnesium og sulfidionen. Der står der T ud for. Det er altså tungt opløseligt. Så man kan bruge den her tabel til at forudsige, om salte er letopløseligt eller tungt opløseligt. Der er også nogle hvide felter her, hvor der ikke står noget i. Og det er fordi, det pågældende salt ikke findes. Hvis vi prøver at kigge på den her tabel, så er der faktisk nogle generelle regler. Vi kan se, at alle nitrater herhen er letopløselige. Vi kan også se, at langt de fleste salte med halogenidioner, altså klorid, bromid og jodid, er letopløselige. Og så kan vi se, at salte af første hovedgruppes metaller er letopløselige. Og det er alle ammoniumsalte også. Ammonium ligner faktisk kaliumionen kemisk, så de opfører sig lidt på samme måde. Opløseligheden af de her ionforbindelser afhænger af temperaturen. Og der er sådan en figur her, som viser opløselighedens afhængighed af temperaturen. Vi har temperaturen i grader Celsius ud af x-aksen og opløseligheden op af y-aksen. Og så kan man se eksempelvis den blå kurve her, som viser kaliumnitrat, at jo mere temperaturen stiger, jo mere stiger opløseligheden også. Så vi kan altså opløse mere kaliumnitrat i varmt vand, end vi kan i koldt vand. Det samme gælder jo eksempelvis natriumklorid. Den stiger også, men den stiger meget langsommere. Det vil sige, at vi kan næsten opløse samme mængde natriumklorid i koldt vand, som vi kan i varmt vand. Men der er dog en lille stigning. Det eneste salt, der falder, det er lithiumsulfaten. Den falder faktisk lidt i opløselighed, når temperaturen stiger. Så det er faktisk mest opløseligt i koldt vand. Nu skal vi prøve at kigge på en kemisk egenskab for sådan nogle salte. Og sådan nogle ionforbindelser her, de kan indgå i det, vi kalder fældningsreaktioner. Og fældningsreaktioner, det er reaktioner, hvor der dannes et tungt opløseligt stof ved sammenblanding af vandige opløsninger af to letopløselige stoffer. Og vi kan prøve at kigge på et eksempel her. Der er lavet et eksperiment, hvor man har noget sølvnitratopløsning og noget natriumkloridopløsning, som man hælder sammen. Og så kan man tydeligt se her, at opløsningen her den bliver uklar. Der er altså dannet et bundfald. Og vi kommer til at kigge lidt på, hvad det er, der sker rent kemisk lige om lidt. Jeg tager altså fat i denne her fældningsreaktion fra før. Hvis jeg skal skrive reaktionsskemaet op, ja, så starter jeg jo med at have noget sølvnitrat i vandig opløsning og noget natriumklorid i vandig opløsning. Og så får jeg dannet noget sølvklorid på fast form og noget natriumklorid eller natriumnitrat i vandig opløsning. Det kan jeg skrive med et reaktionsskema med stofformler som her. Jeg kan også prøve at skrive, når man skal finde ud af, hvad det er af de to stoffer her, som egentlig danner bundfaldet, så kigger man på denne her tabel. Når vi skal gennemskue, hvad det er, der dannes ved en fældningsreaktion, så går man først ind og kigger på, at den positive ion her fra det første stof kan gå sammen med den negative ion fra det andet stof. I det her tilfælde sølvionen og kloridionen går sammen og danner sølvklorid. Så kan vi finde de to. Sølvionen, kloridionen, der står T ud for. Det vil sige, at det danner en tungt opløselig forbindelse. Så må det være sølvklorid, der fælder ud og danner fast stof. Det andet, der går sammen, det er natriumionen fra nummer 2 forbindelse og nitrationen fra den første forbindelse. Og natriumnitrat er letopløseligt, og derfor så står der AQ bagved. Det findes stadigvæk i opløsningen. Hvis vi kigger på figuren her, så kan I se, at vi har nogle frie ioner og nogle frie ioner til at starte med. Og så har vi nogle frie ioner, og så har vi noget, som er bundet sammen i et iongitter her. Så man kan altså også skrive det her op på en anden måde. Alle de vandige opløste salte findes jo i virkeligheden som frie ioner. Så hvis jeg skal skrive det her som et ionreaktionsskema, hvor jeg får skrevet op, hvad jeg reelt har nede i min væske, ja, så har jeg jo til at starte med frie sølvioner og frie nitrationer fra min sølvnitratopløsning. Og jeg har nogle frie natriumioner og nogle frie kloridioner fra min natriumkloridopløsning. Efter reaktionen får jeg dannet et fast stof, og det faste stof det sidder jo sammen i et iongitter, så det er ikke længere frie ioner. Så det skriver jeg som
Formelenheden sølvklorid og S bagved. Men natriumnitraten, der dannes her, er jo i vandig opløsning, fordi det er let opløseligt, så det findes stadig som frie ioner. Jeg har altså noget, som går igen på begge sider af mit ionreaktionsskema. Jeg har eksempelvis nitrationer, og jeg har natriumioner. Så dem kan jeg faktisk fjerne fra mit reaktionsskema, og så forsimple det, så det kan skrives som sølvioner og kloridioner, som går sammen og danner sølvklorid. Så det her det er altså et reaktionsskema med stofformler, og det her nede er et reaktionsskema med ioner. Vi skal prøve at kigge på et andet eksempel, nemlig reaktionen mellem sølv-1-nitrat i vandig opløsning og natriumsulfid i vandig opløsning. Når jeg skal starte med at skrive sådan et reaktionsskema op, så er det meget godt lige at starte med at skrive ionerne op med ladninger, så man får skrevet formlerne korrekt op for de her salte. Og sølv-nitrat består af ionerne sølv-ionen og nitrationen. Sølv-ionen har 1 plus, nitrationen har 1 minus. Natriumsulfid består af natriumioner og sulfidioner, hvor natriumionen har 1 plus, og sulfidionen har 2 minus. Jeg starter altså ud med sølvnitrat AgNO3. De går sammen 1 og 1, fordi de hver især har 1 plus og 1 minus. Natriumsulfid må hedde Na2S, da jeg også skal bruge 2 natriumioner, fordi min sulfidion den har 2 minus. Så det er før min reaktion, der har jeg de her stoffer. Og da de jo er let opløselige, så skriver jeg AQ bagved. Det der bliver dannet, det er jo så, at nu kan sølvionen gå sammen med sulfidionen her. Så får jeg dannet noget sølvsulfid, og I kan se heroppe, sølvionen har 1 plus, sulfidionen har 2 minus. Jeg skal altså bruge 2 sølvioner i min sulfid. Jeg får altså dannet Ag2S. Natrium har 1 plus, nitrat har 1 minus. Så det vil gå sammen med 1 og 1 og danne natriumnitrat. Og det er letopløseligt, så det skal der stå AQ bagved, hvorimod sølvsulfiden var tungt opløselig, der skal stå S. Men den stemmer jo ikke helt. Der er jo faktisk ikke lige mange af alle slags atomer på begge sider. Det er vigtigt, når man skal skrive de her reaktioner op, at man starter med at skrive det op med de rigtige formelenheder, og først bagefter begynder at afstemme. Så nu er jeg faktisk klar til at afstemme, for nu har jeg skrevet reaktionsskemaet op med de rigtige formelenheder. Og vi kan se, at vi her på højre side har 2 sølv, og her har vi kun 1. Jeg skal altså have 2 foran min sølvnitrat. Og jeg har også 2 natrium her på venstre side, jeg har kun 1 herover. Jeg skal også have 2 foran min natriumnitrat, og så har jeg også både 2 nitrat på den side og 2 nitrat på den her side. Så nu stemmer den. Hvis jeg skal skrive det som ionreaktionsskema, ja, så nøjes jeg med at skrive de ioner, der går sammen og danner bundfald, nemlig mine 2 sølvioner og min sulfidion, som tilsammen danner sølvsulfid. Det var, hvad jeg ville sige om ionforbindelsers egenskaber.